I dagens episode skal være, siger jeg endnu engang dyster om, hvem der bliver stormester af eliminationstårnet. Og hvis det er sådan, gudukudinder, at I kan lide dagens episode, så husk at smide et like, jeg sætter stor pris på det. Og så ud af det, så husk at kommentere ned i kommentarfeltet, og ud af det, nyd videoen. Velkommen til endnu en omgang af eliminationstårnet. Jeg er Bruce Dabbles, og vi er klar til eliminationstårnet. Hvis de ikke klarer den udfordring, så sker det her. Og den sidste vinder til den sidste udfordring vil blive kaldt mesteren af eliminationstårnet. Bombekuglerne! Vent, hvor er vi på vej hen? Hvor er de andre bare hen? Hvor skal vi trille hen? Ej, jeg vil gerne have en blå kugle. Pass the bomb onto the other play. What? Hvem er bomben? Nej. Hvem har bomben? Jeg tror, der er en, der får bomben lige om lidt, når vi starter. Okay. Er jeg rød? Er det betyder, at jeg har bomben? Jeg tror, det. Jeg håber, det er mig, der har bomben. No. Løb! Go. Væk fra den. Han kommer nu. Hold. Oh, endnu en, der røg. Det var Lukas. Bed om det ikke er mig, der bliver bumpen. Hvem bliver bumpen? Bed om det er Torden. Torden, han skal nomineres. Han skal udrydes. Nej, jeg skal ikke, man. Jeg skal ikke udrydes. Nominere Torden. Nej. Torden, der er en, der hedder Eat My Poop. Det mener du ikke? Jo. Nu kommer der en ny bombe. Så, lad det være Torden. Ikke mig. Nej. Ja. Er det Torden-bomben? Nej, det er ikke mig. Det er ikke mig. Det er mamma. Nej, jeg er fanget. Jeg kan ikke komme fri. Jeg er sådan der. Nej, så tæt på tårnen. Nej. Det var skelettet. Nej, hvad bliver det? Jamen, mand. Hvor er tårnen? Det er ikke mig. Eat my poop af bomben. Der ramte en eller anden blå. Nej, hvor er tårnen? Det har min lyde der på kugle der. Jeg er ikke blevet bomben endnu. Nej, den kommer lige mod. Kom nu. Det skal bare være bomben én gang, tårnen. No. Nej, jeg skal ikke. Den eneste gang, jeg bliver bomben. Nej. Tårnen skal have bomben. Bom. Fuck, hvor du heldig. Du var bomben, da den sagde eksplosion. Yeah. Jeg nåede lige at skifte i sidste millisekund, mand. Nej, nu fortjener du at blive bomben. Nej, jeg gør det. Du fortjener at blive bomben, og så fortjener du at blive nomineret, Torden. Nej, ikke mig. Okay. Ender nomineret, Torden. No. Kom nu. Nej. Kom nu, nej, ikke mig. Sådan der. Hvem er han gav til den anden? Ikke mig. Der, gen til Torden. Jeg troede, det var dig, Torden. Jeg så bare en hvid kugle. Nej. Sådan der. No. Torden, du kommer efter dig, Torden. Den kommer efter dig. Nej. Nej. Han kom. Han giver den bare videre. Sådan, jeg giver den til Lilla. Jeg vil ikke. Lilla bouncer videre. Bouncer tilbage til blå. Blå, der har bomben. Nej, han skubber mig lige højden. Øj, hvor du tæt på. Heldig igen, Torden. Vi ses, mamma. Du fik stop til alle til at dø. Han gør det. Det var da ikke min skyld. Nej. Eat my poop. Væk med dig. Sådan der. Væk med dig. Nej, så tæt på. Kom så. Nej. Reman, gå efter Torden. Gå nu efter Torden. Nej, ikke gå efter mig. Gør det, han. Nu. Kom nu. Spring bomben. Goddammit. Nej. Har du skiftet farve på din kugle? Nej, jeg har skiftet farve på min kugle. Jeg kan ikke skifte. Sådan der. Så, nu er Torden bomben. Han kan ikke styre den. Kom her. Jamen, det 3, 2, 1. Nej! Kom så. Ikke mig, ikke mig, ikke mig. Bare lige hen og rør. Nej! Torden, hvordan kan du være så heldig? Tur. Nej. Kom så, mamma. Nej, jeg vil ikke. Kom så, mamma. Hen og ikke. Kom så, hen og dut ham. Sådan der. Nej. Nej, Torden, hold dig væk fra mamma. Nej. Kom så, bum. Kom her. Bum. Ja. Kan man så se bump lunden? Nu. Bump nu. Kom nu, Lunde. Kom nu. Bare ram ham. Ej, han kan ikke styre, Torden. Nej, hvordan er det muligt, du vinder det hver gang? Du har ikke vundet en. Du har ikke tabt en eneste endnu. Torden Skjold, du har nu 60 sekunder til at nominere 4 spillere til eliminationsrunden. Værsgo at vælge nogen at nominere. Det skal være hende der. Hvorfor så går du bare efter pigen? Være... fordi hun hedder Eat My Poop? Det kan godt være, det fordi hun hedder Eat My Poop. Skal det være hende? Og hun sagde, whoops. Ja. Vælg hende. Tag skelettet, Torden. Tag skelettet. Nej, kom der. Sådan. Du skal ikke tage V-man-fanen! Hvad taler du om? Hvorfor tager du min V-man-fan? Du skal kæmpe mod 3 piger, okay? Det skal nok gå. Jesus Christ. Bare fordi de piger betyder det ikke, de dårlige er, Torden. Nej, lige præcis. Nej, de har været bedre til ting nogle gange. Lige præcis.
Der er en, der skriver, jeg kan ikke lide dig. Jeg kan ikke lide dig. Nej. Var den... Nej, vogn nummer to var ikke gul. Den var grøn. Go. Jeg ved ikke, om jeg får svar på, om jeg gætter forkert go. Det samme. Go, man, go. Oh my god. Ja, de fleste af vognene var grønne. Og de eliminerede for spillet er... Eat my poop! Oh, det var ikke mig! Det var ikke mig! Oj, så blev hun lige kørt ned. Det var godt nok voldsomt. Nej. Jamen, du klarer den, Marker. Nu er det tid til næste udfordring. Vi skal køre igennem de der flag der i den numeriske rækkefølge, Torben. What? Okay, Yep. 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 Er det garanteret svært at styre eller jeg så? Kan ikke finde den, jeg leder efter. Kasser. Og jeg har fundet den. Ja, nej. Hallo. Jeg kan ikke komme igennem. What? Skal man komme igennem den? Ja. What? Okay, så sådan er... Nej, hvad? Jo. Det er det rigtige, jeg gør. Har de den samme tal som dig, på dig, Torben? Ja, det tror jeg. Okay. Nå. Hvordan er du så nået så langt? Hvad mener du? Jeg har taget etteren endnu. Det har jeg da. Ikke så meget. Hvad er du nået til? Jeg er nået til nummer 6, som du lige har taget. Har du ikke? Jo. Oh my god. Hvordan? Der. Du må jo kigge efter mig. Fuck jo, hvor vanskelig jeg går. Hvor er der? Kom nu! Skate! Hvor er det? Der. Ellers ikke ski, skøjler. Nee. Hvor er 10? 10 der. Hvor tolleren, Torben? Hvor tolleren? Hvor tolleren er? Det ved jeg ikke. Tolleren? Nej, hallo! Der var 13. Hvor 14? Kom nu. Nej. Du gør det ikke. Kom nu. Nej. Ja! Nej! Ja, nej! Jeg forklarede det alene! Nej! Tillykke til Leifen Vigo-Bersinger! Du har været kraftspilleren i denne runde, og er sikret imod eliminationer for denne omgang. Ja, jeg vandt det igen, Jordan! Bersinger, du har nu 60 sekunder til at nominere 3 spillere til at blive elimineret. Jeg ser så knald. Hammer det godt ud med den der heroppe. Du vælger lige ikke at tage mig, jeg har været til side mod dig. Jeg har valgt ikke at tage dig nogle gange. Kan du huske det? Hvad skal man mundvælge? Nej. 60 sekunder. Vi skal have Rehman. Han er kæmpe. Okay. Du tog nemlig V-man-fan lige før. Ja. Og så, bom, nej, kan det, du få lov til det, at... Det gjorde jeg... Nej! Yes. Og ved du hvad? Du kan kæmpe mod dine fans. Nej. Alle dine fans. Nej, det mener sådan du ikke. Sådan der. Du tager... Og Lukas. Nej. Og så nej. Siger jeg bare... Held og lykke til jer alle sammen. Torben, det gælder om for jer at komme op til toppen med det her som det første. Okay. Har 2 minutter. Ja. Okay. Jamen det kan vi sagtens gøre. Go. Ja, du expectede mig. Sådan, Torn. Ja. Hop. Torn, du fører. Kan jeg sige? Ja. Torn, jeg hæber lidt på dig, Torn. Kom da. Jeg sige, fordi jeg altså ikke tabt de der eliminationer. Kom da. Sådan, Torn. Har du ikke? Skynd dig, Torn. Der er en, der foran dig nu. Han er en etage over dig, Torn. Stop. Skynd dig, Torn. Han er 2 etage over dig. Oh my god. Så er det seriøst ud til, at Rehman måske er nummer 2, men ej, den er altså svær. Den er tæt på. Kom der. Han klarede det. Skal han bare trykke på knappen? Jeg tror ikke, han ved, at han skal trykke på knappen. Rehman, tryk på knappen. Rehman, tryk på knappen. Ham der Lukas. Sådan der, det lykkedes ham at trykke på den. Ham der Lukas, vi er bare mega panik, men. Nej. Åh, Lukas, desværre. Det vidste du til. At du bliver skudt af... nej. Træt op udfordringen, Torben.
I stedet for, at vi skal oppe i toppen af de her træer. Nej, jeg skal klatre. Det går aldrig godt, når jeg skal klatre. Han er så dårlig til at klatre. Jeg ved ikke, hvorfor Torten er så dårlig til at klatre. Nej, jeg ved det ikke. Alt andet okay, men lige at klatre. Okay. Torten, vi har fået flotte Hawaii-skjorte på. Jeg har set det. Ja. Sådan der. Ved I med en klatre? Kan Torten klatre? Åbenbart. Hvad sker der? Det var noget nyt. Hallo, Torten. Jeg kan ikke se noget, når du rører oven i mig. Hvad taler du om? Torten, nej! Hvordan? Jeg hoppede præcis samtidig med dig. Du må have skubbet eller sådan noget. 100p, Torten, han skubber. Den der line der, ikke også? Det er så typisk, Torten, der skubber. Hvad? Det er det da ikke. Faldt du ned? Nej, hallo! Nu... Nej, jeg faldt ned! Nej! Jeg manglede den sidste! Jeg manglede den sidste! Nej. Du kunne godt lige så godt gøre det, lige snart Lina sagde, du skulle gøre det. Nej, det var vanvittigt svært. Så ekstremt svært. Lignen, den var der mega nem. Hvad der... Lignen klarede jeg dig på 0,5. Nå, gør du det? Den var mega nem. Okay, der er brædder her. Åh, det er brædder, de snor i rundt. Ja, de gør så, men det er mega svært. Ej, Torten, hallo. Dem der kan du lige så godt. Stop, Torten. Stop. Du kan ikke tillade dig... What? Det kan man ikke tillade sig at gøre, det der. Du kan ikke bare klare dem på den måde. Jo. Jeg klarer den nu. Jeg faldt lige igennem. Jeg klarer den nu. Hold. Jeg klarer den nu. Torten, don't do it. Sliding ned og vand. Det, ja, det gør vand. Nej, Torten, mand. Nu bliver jeg sur. Kom her, jeg skitter dig for den. Nej. Du kan ikke løbe i de sandaler der. Kom med dig. Stop. Du har selv sandaler på, mand. Ja. Åh, nej. Du skal ikke tage min fan. Nej, det er unfair for min fan. Nej, ved hvad der er mest unfair? Ja, du det er når du, ja, det er når du enten vinder over dem eller de vinder over dig. Værsgo. Nej. Oh my god. Prøv at se, Reman, han hader dig. Han skriver. Han sidder bare. Det er Torten, den hedder mig med Torten. Og jeg skal lige op i. Og så har jeg tænkt mig. Lige så snart han. Hvad er det godt, man. Fordi Torten, han er bare. Human cannonball. Åh, den var sjov at se. Oh my god, hvis det er det samme som sidst med ræbet der. Jamen, det tror jeg, det er. Glæder du dig, ikke? Oh my god. Jeg glæder mig. Ja, det er fordi, jeg håber bare ikke, det bliver mig. Tror du klarer den? Ja, jeg ved, jeg håber lidt. Jeg er ked af det. Go. Jeg drej den, det kan jeg ikke. Og det er den der, jeg skal dreje der, og så. Okay. Og så der. Bum! Jeg har gjort det! Wow! Det der, det gik jo kanon stærkt, det der. Nej, hun kunne have nakket Reman så tidligt. What? Jeg kan godt lide, at hende smurde os. Female fan. Farvel. Oh my god, nej, Torten, hvordan kan du gøre det mod mig? Det er simpelthen det sjoveste, når vi har fyret den kanon her. Prøv lige at se med ham på, med skelettet. Okay, Torten, vi skal finde guld. Og vi skal trykke T for at grave. Okay, det er jo sandt, tror jeg. Skal vi spage med eller bare sådan? Jeg ved ikke, om det er tilfældigt. Grav! Ja, men jeg vil have mit helt eget felt. Grav! Grav! Jeg tror bare guldgraver! Ja. Guldgraver! Ja, kom jeg skulle bare stå der. Jeg skulle måske have startet der, guld. Hvor jeg stod ved. Find guld. Hvor langt ned er det her guld her? Men du kan grave nederne også. Du behøver ikke, hvad skal man sige, være ved den. Nej, jeg har fundet guld. Jeg har fundet guld. Nej, du har ikke fundet guld. Jeg har fundet guld. Nej. Jeg fandt guld. Nej, ja, nej. Hvad siger jeg, fundet guld? Tillykke til hver singer. Like den her video. Du er en powerspiller og er blevet sikret mod elimination i denne runde. Yes! Så skal jeg da nu minere stort. Nej, det gør du ikke. I kan lige skrive en kommentar med, hvem I synes, at vil være bedst at nominere i den her omgang. Er det ikke mig i hvert fald? Ersinger, du har nu 60 sekunder til at nominere 3 spillere, der skal elimineres. Jeg har ikke nogen spillere. Nomineres og elimineres. Jeg har ikke nogen spillere. Tag dit valg nu. Nej. Er du ikke nogen spillere, Torne? Nej. Okay. Nej. Så må vi jo hellere tage... Skulle man tage Reman? Han har spillet det her rigtigt. Magnus, han har ikke... Har skelettet? Hende hello, hun har i hvert fald ikke. Jeg synes, du tager skelettet. Ja, okay. Hvem skal så være den... Sådan der. Den virkede ikke. Jamen, der er nogle af knapper, der ikke virker. Ej, Remans virker ikke. Ej, Bombe Magnus virker. Hvad med den her? Virker... Nej, det gjorde der bare ikke. Ups. Ej, hallo, ej.
Det gjorde du bare ikke. Du er simpelthen det. Du er simpelthen det værste, du er. Jeg prøvede rigtig, rigtig meget på dem. Det var ikke min skyld. Stuntshowet! Og skal vi lave stunts? Ja, ikke? Med biler og... Vent. Flyvehopper også. Twister. Jeg har faktisk helst ikke kød. Okay, så unlock eller? Okay. Nej! Klik! Hvor skal du klikke? Jeg skal klikke på det rigtige nummer fra... hvad skal man sige? Nøj! Det går i hvert fald ikke særlig godt. Nej. Kom der 12, 13... Jeg skal klikke fra 0 til 25. 14. Okay. Ja. Nej! Nej. 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15. Jeg fik den. Jeg fik den. Den er færdig. Åh, der vinder jeg. Du kommer også færdig. What? Det var svært, men... Fordi jeg skulle virkelig tænke... Kom ind, du var den sidste, og bliver hermed elimineret. Ha' en god køretur. Njau. Ej, hallo, den laggede. Og sådan der. Ej. Og hun lige. Yay. Det var da sjov, Torden. Nej, jeg fik virkelig stress på. Vi har tid til at skyde. En tur i basket. Du. Måske stoppe med at spække til dig, Torden. Det kunne være en god idé. Nej, du skal nok få en masse mål, så. Er du klar til at vinde den her gang? Det gælder om at skyde basketbolden i. Jamen, jeg er klar. Er du klar? We can do this. We can do it. Nej, jeg fik ikke nogen basketball. Jeg fik heller ikke nogen basketball der. Sådan. Jeg fik ikke engang noget point der. Goddammit. Nej. Okay, jeg har taget min egen bane her. Sådan der. Der er også... Ja, der var point. Nej, der var ikke noget point der. Kom nu. Der var point. Nej, jeg får virkelig ingen point lige nu. Sådan point. Nej. Kom nu. Jeg får ingen point. Nej, der var ikke point der. Og der fik jeg point. Samlede den ikke op. Goddammit. No. Der er der point. Point. For at se, om jeg samler op. Ellers kan jeg ikke se, om jeg samler. Der er point. Jeg får masser af point. Kom nu. Jeg ved ikke, om jeg får nogen point, Torden. Point til Torden. Ej, det altså, går mig dårligt, Torden. Det går mig dårligt, selvom jeg lige fik mig. Jeg synes ikke, det går godt. Jeg føler bare, at jeg går og klarer mig rigtig dårligt. No. Kom nu. Oh my god, der er stadig 30 sekunder. Jeg ved ikke, hvor mange sekunder. Altså, det jeg gør, jeg ved ikke, om du gør det, men det er, at jeg kaster den, og så vender jeg mig bare om og går væk. Ja, det gør jeg også lidt. Gør du? Ja, lidt. Fordi den anden runde, der sådan ventede ja, lidt der på. Ja, der ventede også. Nej, kom nu. Ej, kom. Giv mig den der igen, og så kaster den igen. Nej, jeg kunne ikke samle den op igen. Betyder det så, at jeg fik penge, eller hvad? Ej. Nej. Kom nu. Nej. 6 sekunder nu. Kan jeg nå den sidste? Åh, jeg skal have en til der. 2. 1. Jeg fik lige den sidste. Åh, jeg fik en sidste, mand. Nå. Oh my god. Lad os se, hvordan gik det. Hvor skeletter, Torden? Hvor skeletter? Nej, du fik 14! To mere. Det var de der, som jeg akkurat missede, mand. Ej, det var godt gjort. Du er en powerspiller og blev sikret mod en eventuelt denne runde. Du har nu 60 sekunder til at nominere to spillere, der skal elimineres, Torden. Vel med omhu. Ikke værtsinger. Jeg tror godt, ikke Kunne det ikke være fedt at se Bombe Magnus, og så se... Bombe Magnus, det er min fan, ikke også? Mm. Og så... Jo. Nej, det er faktisk nok din fan. Men så lige se, hvordan de to kan klare sig, hva' Torden? Mæl himlen! Ej, den vil jeg faktisk gerne have været i. Ja, det tror jeg faktisk også næsten gerne vil. Den ser sjov ud, men nu er noget det er rimelig sjovt. Hvem tror du vinder? Nå, skal de trykke 5? Nå, de skal trykke 5 gange. Okay. Eller skal de trykke 5? Ja, tryk 5 gange, for den kommer til grøn. Ja. Hvem tror du, du vinder? Eller tror du vinder? Rayman, fordi han kigger rent faktisk på det. Tror du? Jeg kan ikke engang. Jeg er nok ret. Hallo, Magnus! Du... Nej, Magnus! Magnus, kom nu i gang! Magnus! Han kan ikke lade nu! Vent op, Magnus! Han var bare sådan, hvad skal jeg? Kom nu. Sådan der. Kom nu. Okay, ja, han har allerede mailet en. Go, Magnus. Jeg hæber, nu hæber jeg på Magnus. Kom, så. Jeg tror, han tager det sådan farvemæssigt, så han ligesom kan huske systemet. Så han tager alle de grønne først, og tager de blå, og så videre, Det tror jeg altså også rent, man lidt gør. 4... Åh, oh, det er tæt, 5. Det der. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 1, 1. Og så færdig. Så, jeg var færdig der, Torden. Nej, hva? Nej, det var du da ikke, men. Nej, det var du i hvert fald ikke. Du kunne høre, hvor det var. Jeg var bare så 1, 2, 1, 2, 2, 2. Der. Hey, man er færdig nu. Nej, man er færdig. Og han var faktisk ikke så langt fra, Magnus. Nej, han var to felter fra. Ja, han var et felt fra. Han var et felt.
Ja. Der kan man bare se. Jamen, farvel, Magnus. Jamen, Eliminationstårnet. Velkommen til den endelige udfordring. Tillad mig endnu en gang at forklare jer, hvordan det kommer til at foregå. Først skal I finde den korrekte nøgle, så skal I låse jer ud af cellen. Dernæst skal I hoppe op ad den her væg og over på den anden side. Og så skal I løbe hen over den roterende bjælke her og undgå armene, der roterer med. Til sidst skal I klatre op ad den roterende pæl og nå helt op til toppen. Og vinderen, der når først op på spillerbræt. Og den, der først når op og trykker på den grønne knap, er vinderen og kan kalde sig mesteren. Eller lykke finalister. Den mest værtsinger. Okay, nej. Nu kunne jeg godt tænke mig, at den her nøgle her måske var den første nøgle, eller sådan noget, jeg valgte, eller sådan. Bær om det ikke er den sidste nøgle, jeg valgte. Bær om det ikke er den sidste nøgle. Altid den sidste. Du kommer altid ud før mig, jeg ved ikke hvorfor. Nu. Torne. Nej. Gå væk. Gå væk med dig. Gå væk med Torne. Gå væk. Åh, jeg siger lige hende. Jeg håber, du bliver smørsket. Smørsket, vi ses. Hallo, jeg bliver tilbage. Kæmpe åndfør. Kom nu. Vend dig. Sådan der. Åh, hvor det går bare op her. Så tårn i stedet for at vente på den vinde. Så. Melder sig. Sådan. Per bliver ikke faldet ned. Ja, også mig. Også bede om det her. Ikke kun til tårnen. Nej. Fald ned, tårn. Nej. Du kan godt glemme det. Åh, nej, ikke den her del. Det her er det del. Nej, den værste. Åh, jeg faldt en lille smule ned. Nå, jeg faldt lidt ned, lidt tårn. Hvorfor det kun mig? Du har allerede nået op, din lille fis. Nej! Gå, vær sikker. Du kan gøre det. Jeg tror på dig. Nej, jeg er så dårlig til dem her. Jeg vidste bare, at jeg roterer lidt. Det er vildt, ikke? Nej, jeg falder bare længere ned. Nej. Hvad sker der nu? Nej, nu kommer Rayman også snart. Hvad? Nej. Kommer han før dig, hvad siger jeg? Goddammit. Kan jeg spekte til ham? Jeg kan spekte til et værsinger. Kom da, værsinger. Du kan gøre det. Okay, nej. Gå af spektet. Sådan der. Vi ses. Hej, hallo. Tony, vælg lidt, hvorfor vandt du en tot? Jeg vil bare lige op og kigge. Jeg har ikke godt set en grøn knap nogensinde. Tillykke endnu en gang til vores mester. What, man? Tillykke endnu en gang til vores nye mester. Subscribe til Tony. Pipipiu. Og Tony, jeg vil helt vildt gerne date dem. Hvis du har været værtsinger i stedet for... What? Og tillykke endnu en gang til Torten for at blive mesteren af Eliminationstårnet. Tusind tak, fordi I så med i denne omgang af Eliminationstårnet. Vi nyder lige pariserhjulet her nu, hvor Torten har vundet. Så er det ham, der giver en omgang. Og vi ses alle sammen i næste video. Og tak, fordi I så med. Hej.